Jeppe, så står vi her. London Stadium. Stor kamp venter i morgen. Hvordan er det at være her? Det er fedt endelig at være her. Det er stort at få lov til at komme ind og se stadion og træne på banen. Det er jo en kamp, vi har på en eller anden måde snakket om et stykke tid og glædet os til. Og det har været fokus for mange personer, men vi har også haft andre opgaver. Og derfor er det dejligt også at med et godt resultat i bagagen komme herover og rigtig gøre os klar til det, der venter. Det er en stor kamp for klubben, måske nok den største i historien. Det er også en stor kamp for dig. Kamp nummer 300. Hvad tænker du egentlig om det? Jamen, det er jo lidt af sammentræf, at det lige rammer ind i sådan en kamp her, som er så stor for os alle sammen. Så det er jo altså bare det at spille 300 kampe på den her klub og være med i den periode, vi er inde i lige nu. Det er kæmpestort for mig. Og så ja, det hele kulminerer lige nu i det, vi har i gang i. Og det er selvfølgelig fokus er på at holde fast i det, så vi har mange gode tider endnu, fordi det er uden tvivl den bedste tid i løbet af alle de kampe, jeg har spillet. Men at det lige rammer ind i 300 i morgen, det er da en stor oplevelse for mig. Nu må vi se, om det ikke også bliver en stor oplevelse for inden. Er det lidt af det eventyr, du har også været med i på ja, mindre stadion, end vi står på her, og fejrer 300 kampe jubilæum på London Stadium? Ja, det var det. Altså, nummer 200, det var i Vendsyssel, eller 250, tror jeg, vi var i Vendsyssel, så det var lidt noget andet. Men det er jo noget, som jeg i hvert fald ikke troede var muligt. Jeg har slet ikke haft som mål. Jeg troede ikke, at jeg kunne nå det her i min karriere. Det var mere, at vi skulle tilbage i Superligaen og etablere os, og det klarede vi godt sidste år. Nu prøver vi at bygge på, og vi prøver hele tiden at skubbe til tingene, og det er fantastisk at være en del af. Jeg tror ikke rigtigt, at jeg for mit vedkommende når rigtigt at opfatte, hvad det er, vi har gang i lige nu, før at det engang er slut. Og det er måske meget godt, fordi vi har hele tiden fokus på næste opgave. Og det er sådan at være fodboldspiller. Og selvom vi er her nu og synes, det er rigtig stort og har en stor oplevelse ved det, så er der også fokus på kampen i morgen. Og det, vi har et arbejde, der skal gøres, så vi også får et godt resultat med hjem, så vi har en kamp på hjemmebane, der også er spændende. Så det er jo det. Selvfølgelig skal vi nok kunne have lidt smil, når jeg går ind på banen i morgen og tænker, at vi er nået hertil, og jeg er nået hertil, men når det så er, så er det en fodboldkamp, der skal spilles, og det er jeg sikker på, at vi nok skal spille den opgave, det er, og ikke bare komme over som turister.